betale den her. Du betaler den her. Ja. Så bliver det 40 kroner. Jamen, kom du noget af det der, har vi? Ja. Nå, så skal jeg betale ekstra for noget, jeg ikke vil have. Men det er en del af pakken. Så bliver det 41. Får du ikke pindelig masse? Jo. Det følger jeg med. Men det er en del af pakken. Var det ikke 24,5? Jo, ingen har puttet det her i. Vil I have en mere? Ja, det er så dyrere. Ja, det gør det. Det vil du ikke betale for. Nej, ikke det. Hvorfor ikke? Jeg synes, det er urimeligt. Jeg vil betale for det, jeg har valgt. Tak.